Nej, men altså, jeg tror simpelthen ikke, jeg har meget mere at se til, og ikke meget mere presset end rigtig mange andre. Voksne mennesker med almindelige job. Det er svært at få tid til det hele, men det handler også om prioriteringer. Ej, det giver mig jo noget samvær med mine børn og andres børn. Det er jo et vildt engagement i min børns tilværelse. Og et forsøg på også at bidrage til, at et lille lokalsamfund kan hænge sammen, og at vores foreningsliv til stadighed kan være en fundamental del af vores opvækst. Der er jo ikke mere grund til, at synes, det jeg gør, er en god gerning end alle de andre frivillige foreningsledere og trænere. Drengene vil gerne vinde, og jeg vil gerne vinde, og det forunderlige med pres, det er jo, at de vil lige så gerne vinde, som spillerne ude i AGF, de gerne vil vinde. Jeg tør ikke at sige, at det vil jeg også, for det er også noget andet, det drejer sig om her. Men jeg tror, at det her med pres er lidt noget sjovt noget at snakke om, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg har noget større pres end så mange andre mennesker. Altså, der er også andre erhverv, som medfører tunge byrder og meget væsentligere ting at få spil i en fodboldkamp. Der er sygeplejersker, der er læger, der er politifolk, der er lærere og masser af andre godt folk, som har meget større ansvar i vildene på deres skuldre, end jeg har på mit. Der bliver bare ikke talt så meget om deres. Eller det er ikke så eksponeret i hvert fald. Altså, man skal nok være lidt forsigtig med, ikke? Fordi der drejer det sig for alt i verden om at vinde i AGF, ikke? Og alt andet der er biprodukter. Det må gerne være flot fodbold, det må gerne være noget udvikling, og vi må gerne have det sjovt sammen. Som et biprodukt, vi forhåbentlig får med fra vores tid sammen. Og her er det omvendt, ikke? Altså, her skal vi jo prioritere det, at de har god tid sammen. Hvor det selvfølgelig drejer sig om fodbold og idræt og i fodbold der drejer det sig om at vinde, så det går vi også op i. Men modsat mit job i AGF, så er det her jo mere det sociale end et resultat, trods alt. altså i mit dunkle indre. Der vil jeg gerne vinde hver gang, men det må ikke koste. Det må selvfølgelig ikke koste det, som det skal koste i professionel idræt. Her skal vi alle sammen være med og alle sammen have det sjovt. Der er sociale aspekter, som skal tilgodeses og tages hensyn til, selvfølgelig, som vi ikke behøver sådan i den barske professionelle verden. Så vi vil gerne vinde, ja, men det er. Det er en anden prioritering stadigvæk. Vi skal frem for alt have det godt sammen. Ja, der er jo udfordringer forbundet med at træne sin egen søn, sin egen sønner. Ikke også? Altså, og det er jo heller ikke anderledes end rigtig mange andre frivillige trænere. Der er jo et dunkelt motiv, der også peger på en selv. Altså det, at man gerne vil være sammen med sine egne børn. Men det er lige så meget, som man gerne vil bidrage til lokalsamfundets idrætsforening, ikke? Men det er udfordrende. Det er udfordrende ikke at forfordele sin egen afkom. Det gælder sådan set i begge retninger, ikke? Altså, de skal ikke overbeskyttes. De skal ikke have særlige gunstige vilkår. Men ofte er det måske tilfældet, at de får det lidt barskere, ikke? Fordi man, ja, det skal ikke hedde sig, vel? Så de får ikke noget foræret. Og der kan også være lidt modstand på, selvfølgelig, som de andre måske ikke på samme måde vil komme på banen med. Så det er der udfordringer forbundet med, og det kan også godt være vanskeligt at håndtere. Jeg gør det så godt, jeg kan. Jeg er opmærksom på det og bevidst om det. Så forsøger jeg at være god ved ham, ligesom jeg er god ved de andre. Og forsøger ikke at være bedre ved ham end ved nogen af de andre. Men altså, det er jo en kendt problematik, men det bliver ikke lettere af det altid. Det er sådan svært.
Og jeg tror sgu nu, det er lidt blandet. Altså, nogle gange så tror jeg, de er godt og grundigt træt af det. Min egen far var min træner, indtil jeg var 12 år, tror jeg, herude i Sejs. Og jeg kan da huske, at jeg kom til at sige, at jeg glædede mig til, at jeg skulle have ham der, Ben Pedersen, som vist nok skulle være træner for os året efter. Og jeg kan huske, at min far, han havde en kommentar til det, som jeg selv ville have haft også, at nå, så er det godt, du får ham, eller et eller andet, ikke? Og altså, jeg tror godt, det kan være udfordrende for børnene også at have sin egen far. På den anden side, så tror jeg i virkeligheden også, de er glade for det. Men sådan er det med det meste, at der er plusser, der er minusser. Og man kan vel næppe sige et eller andet generelt, der dækker. Det er jo den enkelte forældre og det enkelte barn, som kan have forskellige forhold, ikke? Og jeg tror mine sådan affinder sig med det. Jeg troede faktisk, at det var overstået nu, fordi vi ikke er nok til at spille på stor bane, men så er vi ved at fusionere med, med en venskabsklub. Og så er det godt skal det blive alligevel. Så tror jeg, at jeg er tvunget lidt i baghånden til at tage et års tid mere. Hvis jeg ikke bliver fyret ind.